kigger mig den fuldstændig blod ind ad halsen. Jeg skal lige sådan lidt længere væk, så jeg kunne faktisk få en, hvor de begge var. Den anden hund, den er bare lige lidt David. Den er faktisk et fint billede, du fik taget der. Man kan ikke se, hvordan den er hele vejen ned ad halsen. Kommer den med det. Så kan du se, hvad det er for en. Det er sådan en parle. Det er en parle. Usually when they make a kill, they eat very fast. Yeah. They can't defend the kill from other predators. So they eat as much as they can, get it in their stomach, and then they can run away with it in their stomach. Okay. Digest it later. So det han siger, det er, at de spiser alt det, de kan, så skal de. Den var 9 mager, det var. Somebody.